Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Nu kommer den længe ventede følgehold for Herning. Og jeg ved godt, at det har taget ret lang tid at komme ud, men for det første så har der været nogle ting i privaten, som jeg lige skulle have ordnet, og samtidig så er der så mange ting her, at jeg slet ikke ved, hvor jeg skal starte. Og det har faktisk været derfor, det også har taget så lang tid at få den lavet, fordi jeg har været nødt til at sortere sådan en del lidt i kategorier, fordi der er så mange ting, og jeg vil selvfølgelig starte med at sige tusind tak til alle, der kom forbi i Herning. Det betød alt for mig, og uanset om jeg har fået en ting, en tegning, et kram, alt sammen betød et for mig. Igen vil jeg gerne pointere, at vi ikke godt lade være med at bruge penge på mig, fordi jeg vil gerne have, at bruge penge på jer selv. Jeg bliver ved med at sige det, men det er som om, der ikke rigtig nogen, der forstår det. Men der var i hvert fald virkelig, virkelig mange ting, og jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte henne. Jeg ved slet ikke, hvad jeg kan sige, for det er, I forstår, hvor meget det her det betyder for mig. Jeg er overvældet, beæret og lykkelig, og igen ligesom sidste år, der er det her en af de mest betydningsfulde videoer for mig, bare fordi det viser, hvor meget I tænker på mig, uanset om ja, I bare kom hen og sagde hej, eller gav mig en ting, det er fuldstændig lige meget, I har støttet mig uanset hvad, og I er der altid for mig. I er grunden til det er, at jeg laver det her, fordi I er faktisk det, der holder det hele kørende. Så tusind, tusind tak til jer alle sammen. Det er så overvældende og lidt chokerende, og jeg bliver sådan lidt pinligt tilpas, når I kommer hen, fordi igen, jeg er ikke vant til det her, jeg er ikke vant til at skulle have gaver, og jeg vil bare gerne sige hej og høre om jer og give et kram, det er nok for mig. Men at I rent faktisk har taget jer tid både til at skrive breve, tegninger, købe tingene, finde tingene, lave tingene selv, jeg er så overvældet over også jeres kreativitet. I kan finde ud af nogle ting, som jeg aldrig nogensinde har kunne finde ud af, så ja, jeg er i hvert fald dybt taknemmelig til alle, og ja, lærer mig endelig disse ting fra, jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Så lige nu er det sådan lidt kaos, men jeg skal prøve at gøre videoen så kort som jeg kan, fordi der er rigtig, rigtig, rigtig mange ting, og jeg er sådan lidt hyldt ud af den ordentligt, men jeg skal prøve at gøre det så kort som jeg kan, så lad os bare endelig komme i gang. Siden det var, at vi var nødt til at putte det i poser, så er jeg ikke helt sikker på, at det er sådan, at alting hører sammen, det vil sige, at det kan godt være, der er en ting og et brev og en tegning, der måske ligger to forskellige steder, så jeg har ikke kunne samle det hele sammen, men jeg kommer rundt til det alt sammen, og lad os bare starte med godbidder, fordi jeg tror, jeg har godbidder nok til det næste halve år, og jeg er en stor forbruger af godbidder. Jeg tror efterhånden folk har lagt mærke til, at jeg kan godt lide at give min heste godbidder. Det er måske ikke altid lige godt, men det har jeg en tendens til, og jeg har fået så mange godbidder, og jeg tror, jeg har nogle heste, der bliver overlykkelige. De har ikke fået nogen af mig nu, fordi jeg ventede til den her haul, så lad os bare komme i gang. Jeg har fået en masse godbidder. Her er nogle med gulerødder. Og så har jeg også fået nogle med lakrids. Og jeg har faktisk fået en mere af den her, så vi kan få fat i det. Som jeg siger, der er rigtig meget. Og det her er vist også med gulerødder. Så af dem her har jeg fået tre poser allerede. Og der er så mange godbidder allerede. Og der er mange flere. Jeg er altid taknemmelig over godbidder, fordi mine kæreste de bruger så mange af dem, eller jeg gør, så ja, man kan ikke helt sige det. Jeg giver dem godbidder, det er sådan det er. Men de her tre poser har jeg fået. Så har jeg fået, nu skal jeg se, også tre af dem her. Og nu vil jeg tabe dem op. Dem her har jeg også fået tre af, og det her det er med, hvis jeg kan finde ud af det. Er det med rødbede? Ej, hvor vildt! Ej, jeg har lyst til at åbne den lugte. Med rødbede, tror jeg nok. Er det med rødbede og gulerødder? Ja, rødbede og gulerødder. Det her har jeg aldrig nogensinde set før. Det skal prøves. Ej. Nu er jeg sådan, hvad de andre er. Hvad er det her? Med pære og vindru? Kan det passe? Ej, det er sjovt. Ej, okay, det er vildt sjovt. Hvad er den sidste? Som ej, nu er jeg sådan en hel uge her. Og den sidste er det med banan og vanilje. Ej, okay. Dem her glæder jeg mig mega, mega meget til at prøve. Dem her har jeg aldrig hørt om. Hvorfor har jeg aldrig hørt om dem? Ej, de der. Ej, jeg har lyst til at åbne dem. Ej, jeg venter. Jeg venter med at åbne dem op. Jeg har lyst til at lukke dem alle sammen nu her. Bare fordi... Ej, hvor vildt. Dem her har jeg aldrig prøvet før. Ej, hvor sjovt. Kasper skal nok æde det hele. Han er virkelig, virkelig kredsen. Jeg er spændt på, hvad de andre siger. Ej, hvor vil jeg gerne lukke dem der. Det venter jeg med. Men tre af dem her. Ej, hvor er det sjovt. Og der er flere godbidder. Der er så mange godbidder, og jeg elsker at få godbidder. Igen, så der er nogle godbidder her, og det er også med gulerødder. Og dem her, det er med urter.
prøv lige at se, hvor mange godbidder jeg har fået, og jeg elsker at få godbidder. Hvis det er, man har helst, så er det bare den bedste gave, man kan give. Det er bare godbidder. Så har jeg fået en pose her med nogle, der ligner stjerner, og det er simpelthen lugter kanel. Jeg har kunnet lugte dem hele vejen. Åh, det lugter kanel. Det lugter sindssygt godt. Jeg er så spændt på, om de vil spise dem her, fordi kanel, det kan godt være sådan lidt stærkt. Og jeg ved ikke, om de smager af kanel. De lugter bare enormt godt. De lugter virkelig, virkelig godt. Og den sidste pose på jeg har fået, det er dem her, og det er også med banan. Så jeg har fået så godbidder. Og hvorfor er det sådan, jeg har sådan set, at jeg ikke vil lugte til alle godbidder? Er jeg den eneste, der gør det? Skriv lige kommentar med mig, den eneste, der bare elsker at lugte godbidder. Og nu tager jeg det hele. Så alt det her. Åh, jeg har godbidder. Så ja, jeg elsker godbidder, som sagt, og jeg er så taknemmelig for alt det her, og det er min heste 100% også, så ja, tusind tak skal I have alle sammen. Det næste, jeg har fået, det er to striler, og det er ikke af den samme person, men den ene, det er en magic brush, og jeg mangler altid magic brushes, jeg bruger dem her så hurtigt, jeg bruger dem så meget. Og det er sådan en, der er, sådan, at der er låg på, så der faktisk er elastikker, og sådan en til at sætte magen med. Og igen, jeg er så glad for dem her. Det andet, det er en lilla brush, og virkelig, virkelig, den er cute, den er. Det sjove er, at den faktisk er rigtig fleksibel. Jeg har ikke haft sådan her før, men den ligger virkelig lækkert i hånden, fordi du sådan kan bøje den. Så som sagt, det er ikke den samme person, jeg har fået den. Igen, jeg prøvede bare at dele tingene op, så striler også bare noget, man aldrig nogen, som bliver træt af. Man kan altid bruge nye, synes jeg. Så igen, tusind tak også for det her. Jeg har også fået to Cordeoer, og den ene, den ser sådan her ud, og den er hjemmelavet, og jeg synes, den er så sød. Den er sådan noget reb, der er rødt og hvidt, og så her forneden er der sådan en lille hjerte med guld på, hvor der faktisk er en krone på. Og den er så mega, mega sød. Og igen, jeg har kun én rigtig Cordeo, fordi jeg normalt altid har reddet med traktor. Så jeg er så glad for rent faktisk at kunne få nogle rigtige Cordeoer i stedet for traktor. Den anden, den ser sådan her ud, og jeg synes, den her den er så mega, mega flot. Jeg elsker den her, hvor det er, den er lavet som sådan en lille, hvad hedder det indtaget? Frons? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Lige meget, hvad det hedder. Jeg synes i hvert fald, den er mega, mega fed. Og den er faktisk til jule, fordi det er sådan, at jeg kan godt lide jule i blå. Så den er til jule. Og jeg glæder mig så meget til at prøve den. Jeg tror faktisk, at jeg skal tage nogle billeder af tingene på her, sådan her og lægge på Instagram. Men ja, to Cordeoer, som jeg er enormt glad for. Jeg har også fået grimer. Så mange ting. Jeg kan slet ikke, hvad jeg skal sige. Den ene, det er en lille blå grime. Og den ser sådan her. Og det er faktisk til Frederik på lidt her, sådan der. En lille grine til Frederik, og det er en største shetlander, netop fordi Frederik han er en største shetlander, så jeg tror han bliver så nuttet med den her. Den anden grine jeg har fået, det er en blinkgrime i rød, og den er så flot. Hvor er den bare har blink på næsen, og den har på nakkestykken, den har på sidestykkerne. Og jeg tror det er, jeg snakker med mig, at det er sådan, at rød er en rigtig, rigtig god farve til osten, så jeg tror nok det skal være osten, jeg synes i hvert fald den er så flot. Jeg har ikke engang kunne nænde på den på hende, om hun skulle gå med på folk, eller jeg ved ikke, hvornår jeg skulle bruge den. Det må jeg kigge på. Jeg er i hvert fald overlykkelig også for den her igen. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Så hvis der er blevet hyldet ud af på gang i den her video, så beklager jeg virkelig, fordi jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Jeg har også fået to pandebånd. Og det ene, det er et hjemmelavet et med sådan nogle rigtig, rigtig flotte sten. Og det er sådan sølv- og guldsten. Og det er så sådan her. Og det er hjemmelavet. Og jeg ville ønske, at jeg var så kreativ, fordi jeg kan ikke finde ud af at være så kreativ. Så ja, jeg synes i hvert fald bare, det er mega, mega flot. Jeg har altid gerne godt kunne tænke mig sådan at lære at sætte sten på. Jeg var ikke sikker på, at jeg har tålmodighed indtil det, men jeg synes i hvert fald, at det her det er enormt flot. Og jeg fik et pandebånd mere. Jeg kan tydeligt huske, hvem der kom med det her. Og det er hyldt moden, og det er også bare så flot. Det er faktisk et pandebånd fra By Weber, og jeg synes, det er så smukt her. Det er med sådan en lyseblå sten, der rent faktisk næsten skifter farve, men så flot det her, så igen, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Jeg kan ikke engang sige tak, jeg synes næsten, det er helt pinligt, jeg er bare sådan en mundlap, men ja, det er bare så overvældende. Nu kommer vi til nogle tegninger og breve, og jeg vil ikke læse brevene op for jer, fordi jeg vil gerne, det er for mig, det er privat for mig, og jeg vil gerne have, at det kun er mig og vedkommende, der har skrevet det, der sådan ved det. Så inden det, så har jeg dog fået to små rosetter også, og det men den er så sød. Jeg overvejer rent faktisk, om jeg ikke skulle gå med den på nogle gange, fordi jeg synes, den er så cute. Der står verdens bedste YouTuber, og så står der mit navn, og
Undskyld, jeg ved godt, det lyder virkelig, virkelig underligt, men altså, og så er der nemlig, så er der sådan en lille sikkerhedsnummer, så jeg kan faktisk bære den, så jeg ved godt, men er det arrogant at gå og bære den her? Det er kun fordi, jeg er så glad for, at jeg synes, den er så sød, men er det ikke arrogant at gå og sige, at der er sådan, at man har verdens bedste YouTuber på sig? Jeg synes måske, det er lidt arrogant. Men i hvert fald, jeg synes, den er mega nuttet, og jeg kunne helt godt tænke mig sådan at gå med den, fordi jeg synes, den er så cute. Så det er noget med det, jeg gør. En anden roset, jeg fik, er også en, der betyder rigtig, rigtig meget for mig. Specielt fordi den her pige, hun gjorde et indtryk på mig, hun havde det ikke nemt. Så den her roset fik hun lavet op til mig, hvor der står, at det er til mig, og så er der fra hende af. Mange af jeres historier rører mig virkelig, virkelig meget, når der ikke kommer og deler dem med mig. Og det betyder så meget for mig, at I rent faktisk vil dele det med mig, fordi jeg ved, det er ikke nemt. Det er ikke nemt at komme og fortælle, at man har noget psykisk, man har angst eller noget. Som sagt, så har jeg det selv. Jeg har aldrig nogensinde lagt skjul på det. Jeg har aldrig været bange for at fortælle om det. Så for mig der er det sådan naturligt bare at stå og snakke om, men jeg ved, det er det ikke for alle. Så når det er folk, de kommer og fortæller om det, så rører det mig virkelig, virkelig meget. Og det betyder rigtig, rigtig meget for mig, at I tør åbne op. Så tusind, tusind tak for den her. Den skal op og hænge, og jeg tror, den skal hænge i min ryttestue, eller også skal den faktisk op og hænge der, hvor jeg redigerer videoer. Jeg er i hvert fald overvældet over den her. Jeg synes, den er simpelthen bare så flot. Så tusind, tusind tak for det. Her er alle de breve og tegninger, jeg har fået. Som sagt, så læser jeg ikke brevene op, men altså hver eneste kort, jeg har fået, og hver eneste tegning, jeg har fået, alt det her, det betyder så meget, og jeg gemmer alle tegninger. Det er ikke noget, jeg bare smider ud, når jeg siger, okay, jeg har set det, hvis det er frem på kamera, det gør jeg ikke. De fleste ligger faktisk i min rytterstue. Jeg har desværre ikke plads til at hænge dem alle sammen op, hvor meget jeg gerne ville, men jeg har fået så mange, jeg simpelthen ikke har plads. Men jeg gemmer stadig hver en, og så har jeg et sted, der er sådan, at jeg skal til at hænge dem op. Forhåbentlig kan jeg engang komme til at hænge alle sammen op, men jeg er ikke sikker, men jeg ønsker det. Så meget hus har jeg dog ikke, men ja, bare alle jeres tegninger, de, altså, hvor det er sådan, at der både er blevet tegninger af Jule, og jeg ved, man kan se morgenen. Jeg håber, man kan se det, fordi lyset er lidt underligt her, men ja. Der er både tegninger af Jule, der er tegninger af Kasper, og det her kan jeg godt huske. Og det sjove er, at jeg ikke kan huske alle de her billeder, der jeg kan genkende, når der ikke kommer en tegning, kan jeg simpelthen genkende, hvor det er, billederne er taget fra. Det her, det var et af mine favoritter faktisk. Det var en detaljeret udgave af et pandebånd, jeg har. Sjovt nok fra SD Design, og jeg synes, det var mega godt lavet. Og, okay. Og det der med hensyn til, altså jeres breve også, jeg synes bare, det er så vildt der. Oh my god. De her kan jeg godt huske. Prøv lige. De er så flotte, alle de her. Jeg vil ønske, at jeg lige kunne nå at vise alle tegningerne frem. Det kan jeg ikke. Jeg skal prøve. Og igen, det her er et af Frederik. Altså, men de er bare så flotte. Men hvis jeg så viser hver en, så kommer det til at tage tid. Seriøst, der er brugt så lang tid på den her. Jeg ved præcis, hvad de her tegninger er for nogen. Her Prima og Kasper, og de er virkelig, virkelig flotte. Jeg vil ønske, jeg var halvt så lykkelig til at tegne. Der er ikke nogen, der vil se mig tegne, fordi det ligner noget, der er løgn. Men altså, alle de her tegninger, de er så flotte. Og faktisk et af mit logo, som det er sådan, jeg bruger på min YouTube-kanal. Og alle breve betyder alt for mig, altså. Så igen, jeg viser ikke alle ting frem, men jeg skal sådan nå, om jeg kan bare de der små, sådan små sedler og sådan noget, der er lagt med. Jeg ved virkelig ikke helt, hvad jeg skal gøre mig sådan. Altså. Igen, breve, tegninger. Wow. Og den er Jule, og den er Kasper med hans bold. Han er også en, jeg bare elsker. Jeg synes, den er så flot. Jeg håber ikke, at man kan se det. Den lyser lidt underligt. Den her, jeg synes jeg også bare, at Jule, den er så mega flot. Den her. Det her er også en, jeg bare synes, er mega flot. Igen, jeg kan ikke tegne. Jeg er mega dårlig til at tegne, så ja. Men det her, det var jeg for nogle af tegningerne og brevene. Og så mange ting. Efter han, der fik jeg også en pakke i posten af en, som faktisk ikke havde noget at tage ting med til mig, så hun sendte med posten. Og det er helt vildt. Og der er både noget, der er godbid til hestene, der er nogle elastikker, der er godbid til hundene. Oh my god, der er til hundene.
Og der er øreringe, som der hun selv har lavet. Igen, der er en af de rosetter. Jeg har sådan, jeg har lyst til at gå med dem her, fordi jeg synes, de er så søde, men når der står et eller andet med min bedste YouTube, jeg synes, det virker sådan lidt underligt, hvis der ikke går rundt med det. Er man ikke lidt selvglad? Er man selvglad? Jeg må gerne lige skrive det igen. Og jeg elsker nøgleringen. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan godt lide at putte så mange ting i mine nøgler som muligt, og jeg ved ikke hvorfor. Jeg har nogen, der synes, det er lidt underligt. Men igen, nøglering. Tegninger. Igen, jeg vil ønske, at jeg kunne tegne så meget. Og igen, breve. Og... Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal sige. Wow. Det var sjovt. Jeg har så mange ting. Jeg vil ønske, at jeg sådan virkelig kunne nå det hele. Men igen, så vil videoen blive omkring en time lang. Så jeg prøver virkelig, virkelig at gøre det kort. Og vi går videre til den sidste kategori, der jeg har. Og det er en, der hedder bokse. Fordi at dem har jeg ikke rigtig pakket ud. Men jeg har fået en masse kasser, som det er, jeg ikke har åbnet på kameraet nu. Så det vil jeg til at gøre nu. Som sagt, det sidste, det er ting, at jeg har fået i kasser, eller i poser, eller noget af den stil. Og jeg vil lige starte med den lille pose, der er her. Det er faktisk igen nøgleringen. Og de her, de er vildt flotte. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, om jeg har fået fat i dem her. Jeg fik faktisk flere af dem, men de er forskellige. Og de er lavet som af træ. Og de er virkelig, virkelig søde. Igen, jeg er ikke sikker på, at jeg kan have alle dem her i min nøglebund, fordi så er jeg bange for, at jeg ikke kan have mine nøgler i lommerhånden. Men ja. Det er sådan nogle små trænøgleringe, og de er virkelig, virkelig flotte. Nu om det her, det er sådan en hest i helfigur, og det her, det er et lille hoved. Jeg synes bare, de er vildt søde, og jeg ved ikke lige, hvor det er, man lige har fået fat i dem her. Jeg ved ikke, om man kunne købe dem op, det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes bare, de er vildt flotte, og... måske ved jeg, hvor det lige skænder med dem. Og ja, jeg kan ikke finde, jeg tror kun, jeg skal have en i min nøglebund, fordi jeg er altså ikke sikker på overhovedet, at jeg kan, som sagt, have mine nøgler i en lomme nogen sted. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har en ting med nøgleringe, men ja, det har jeg i hvert fald. Resten, det er i de her kasser og de her poser. Og jeg skal lige prøve at se, om jeg kan have styr på det her, fordi jeg har ikke helt styr på noget, men der er overhovedet faktisk. Det er bare et stående ven. Jeg skal lige vælte det her. Og... Jeg skal lige have styr på det her, jeg kan styr på det her. Okay. Hvis vi nu starter... med den her, fordi jeg synes, den her er rigtig sjov. Og den her, den fik jeg ikke engang til min meet and greet. Det var nogen, jeg mødte på vejen, som det var, der gav mig den. Og jeg synes, den er så sjov, for det, altså, prøv lige at se. For det her hæster på er mega, mega sjov. Ja, det er også noget af det, hvis køer. Lige meget en virkelig sjov hæster, der gemmer sig blandt køer. Det er mega sjov. Men den her lille kasse, den indeholder nogle forskellige ting. Og... indholdet ser sådan her ud, og lad mig se, der er et brev med til, hvordan det er, man bruger det. Jeg husker, jeg var meget fascineret af dem her, der er åbent. Det her, det er nemlig, jeg ved faktisk ikke 100% hvad det er. Det er noget, man kan putte i vand, og en spand, og så bliver det dobbelt så store, og så kan man vende med at give her sådan, og det er med lakridssmag. Og jeg har aldrig nogensinde prøvet det her. Det ser sådan her ud, og jeg har aldrig prøvet det, men jeg er virkelig fascineret af dem. De lugter lidt fedt. Og jeg har glædet mig så meget til at prøve dem, så jeg skal putte dem i vand, og så bliver de dobbelt så store, og så kan hesten spise dem. Jeg synes, de er virkelig sjove, og jeg er overhovedet ikke, hvad det er, men jeg har aldrig set det før, så jeg lavede også noget nyt. Og så har jeg fået to Ferrero Rocher, og jeg elsker dem her, så snakker vi ikke om. Og de her, de er så skægge. Det er små fugle, på det sag. Og jeg kan ikke 100% finde ud af, hvordan de er lavet. Men det er genialt, og så de farver, de er virkelig sjove. Jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre det her, så jeg kan vise det. Det er nogle små fugle, der er lavet af... Det ligner næsten sådan noget små plastikkugler, men jeg ved ikke rigtig, hvordan... tilbage. Jeg ved ikke, hvordan det er lavet. Jeg er dybt fascineret af dem. Jeg synes, de er så spændende. Og jeg synes, de er virkelig sjove. Og så er der også til mig brev og tegninger og... sagt, jeg har læst alle brevene, så jeg sidder ikke og læser dem op her på kamera, men altså, det er bare så meget, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Så jeg er i hvert fald rigtig spændt på at prøve det her, og jeg kan tydeligt huske, når det er sådan, at man får nogle gaver, så tænker man, hvad er det her, fordi det er sjældent, jeg ser noget, som jeg aldrig har set før, men det her havde jeg ikke set før, så
meget, meget spændende. Så har jeg fået en kasse med en masse billeder på, og det er faktisk lidt sjovt, at der både er min gamle også, at der er både Tuppe, han er på, og min gamle Frederik er på, ny Frederik og gammel Frederik. Det er gammel Frederik. Det er ny Frederik. Det er lidt sjovt. Og så også Lulu, som jeg stadig har noget helt specielt forhold til. Og der er også en masse billeder indeni. Og så har jeg fået lamineret med alle mine billeder på her. Jeg skal bare se igen, så lyset fanger det. Jeg synes, det er vildt flot. Og indeni... Det er faktisk... Nu ved jeg ikke, at jeg havde en kategori med grimer, og det var kun fordi, jeg havde... Det var en pose eller noget, men der er også grimer her i. Prøv lige at se, hvor er den søde til Butte. Nej, hvor er den søde. Oh my god. Ej, den kan jeg slet ikke tåle, hvad den ej, nej. Okay, den er så cute. Hvad nu den? Helt vildt. Ej, og den Cordeo. Der er flere Cordeoer. Ej. Også en i blå. Okay, den er altså også rigtig flot. Ej. Jeg kan igen. Jeg er kreativ. Ikke med sådan noget her, men det kan jeg slet ikke finde ud af. Er det en traktor? Det er tøjler. Igen, jeg har lige kort set brevene, men jeg har ikke rigtig tjekket sådan 100% pakket alt ud, hvad der har været i. Men det er tøjler. Nice! Ej, hvor fedt. Ej, hvor cool. Jeg har det nemlig også, når jeg rider nogle gange tur med Kasper, så sætter jeg traktor i ham, men det her det vil være så meget nemmere at klikke i. Ej, hvor godt. Ej, hvor er det vildt. Det var tøjler. Og her er min... det er et pandebund. Hvordan har I lavet det? Okay, det kan jeg simpelthen ikke forstå, hvad man laver. Det her, det er faktisk et pandebånd. Wow, hvordan... Okay, jeg er forvirret. Jeg kan ikke gætte mig til, hvordan man kan lave det her igen. Jeg er kreativ nok til det her. Ej, hvor er det vildt. Ej, hvor er det vildt. Okay. Lidt meget fascineret. Alle mulige ting. Nu skal vi spørge, om der er noget fast der. Og der er også nogle ørering her i. Jeg har en ting for øring. Jeg tror, at folk lige efterhånden har for noget, jeg kan godt lide øring. Om det er sådan nogle der... de gør noget flotte med. Jeg har også en ting for perler øring. Så der er også øring i. Ej, hvad lyder. Og et armbånd. Jeg vil vildt gerne vide, hvordan I laver det her med hensyn til armbånd. Og som det samme som der er i pandebåndet. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan man laver det her. Jeg er dybt fascineret over det. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Ej, hvor er det vildt. Okay. Jeg er dybt fascineret af ting, som sagt. Igen, nogle gange så ser jeg ting, som jeg ikke har set før, og det her, det er flere ting, jeg faktisk aldrig har set før. Og det er ellers sjældent, som sagt, der sker for mig efterhånden, som jeg har set en del ting. Men wow, tusind tak. Ej, hvor er det vildt. Det er simpelthen fantastisk. Okay, næste pose, det er en lille pose, og jeg husker også tydeligt, at pigen, der gav mig det her, og hun gjorde også et rigtig stort indtryk på mig. Og jeg ved, hun har ikke haft det nemt igen. Så er der et brev, som jeg faktisk stod og læste på stedet. Det var jeg nødt til. Og det... Igen, så holder jeg det for mig selv, fordi det er privat. Men nogle af jer gør virkelig, virkelig stort indtryk på mig. Og faktisk, sådan set, de alle sammen. Jeg ved godt, det ikke er nemt at komme ud bare og snakke med en fremmed og sige hej. Jeg har det sådan og sådan, men jeg er så glad for, når jeg gør det. Og i den her var der også godbidder. Der er, nu skal jeg se her, en lille hjerte. Som jeg lige skal passe på. Så vi kan få det op. Der er et hjerte, og der er faktisk et vedhæng med en elefant. Det er lidt sjovt. En sjov fakt, som de fleste ikke ved. Min mors yndlingsdyr er elefanter. Hun har en eller anden ting for elefanter, så jeg er vant til at have rigtig meget med elefanter. Hun har altid haft det. Og der er noget til hunde. Og klistermærker. Nej, hvor er den så? Ej, undskyld. Må lige se, hvor sød de er. Det er unicorn klistermærker. Åh, en unicorn klistermærker, hvor er det sød. Ej, nej. Der er tyk gummi. Og... Oh my god. Jeg fik faktisk en forklaring på de her øreringe, og... Jeg har jo helt tudet. Men de her øreringe er... Jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre det her. De ser sådan her ud. Det er faktisk en lille engel. Jeg håber virkelig, man kan se den. Ja. Det er en lille engel, og... Pff,
virkelig noget, der gør indtryk på mig igen, så tænker jeg, at det er privat med hensyn til at fortælle om det. Men der er masser af tyggegummi også. Jeg elsker tyggegummi. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid har haft det, men jeg synes, sådan noget bobletyggegummi her. Sådan noget shake, Jenka, det er lidt sjovt. Jenka er nok mit favorit tyggegummi, fordi der er faktisk... Der er noget Blue Horse sovsalve, og det lugter præcis sådan her. Jeg ved godt, det er rigtig, rigtig klam, men jeg står bare altså og sniffer det, fordi det lugter som det her tyggegummi. Det er mega godt. Og så, så er der noget læbe på mad. Jeg skal tør åbne den. Det lugter godt. Mango sådan. Alting, det lugter godt. Så alt det her, det var i den her lille bitte pose. Alt det her, så... nogle gange ved jeg ikke helt, hvad jeg skal sige og gøre af mig selv, fordi at der er bare lagt så mange tanker bag alt det her. Alt det, I har valgt, har I valgt af en bestemt grund, og det er bare det, der gør det hele stort for mig, så tusind tak. Videre til næste pose, og i den her pose, der er der også et... Det er nærmest sådan et kompendium, det hedder, med billeder af hestene og... Og der er også brev her og sådan noget, og bare generelt, altså... Prøv lige at se, hvor meget tid, der har lagt i, og... Helt vildt, og den her skal jeg så meget have hængt op. Det er faktisk af Kasper, og normalt, der har det her... pandebånd, det er faktisk blåt, men det bliver lavet en anden farve, og jeg elskede det, for jeg synes, at den havde sådan en speciel farve herpå. Jeg synes, at det blåt, jeg havde, det var lidt kedeligt, så jeg synes, det er så fedt, at man har været kreativ, og man sætter det på, og bagpå, der er der faktisk en lille brev, og en ekstra lille tegning, og den her tegning, den betyder rigtig meget for mig, fordi det faktisk er done. Og det her, det er et af de billeder, som bliver taget lige efter stævne, som betyder rigtig meget for mig, så det er done, betyder rigtig meget. Og ud over det, så er der nogle Salos, som er lakrids, og der er en sliksten, som de har lavet selv, og jeg er igen død fascineret igen, sådan noget med til dig, når jeg ikke har set det før, og det her, det er en sliksten, som er hjemmelavet. Det lugter faktisk godt. Jeg skal ud og prøve den her bagefter på hesten, fordi jeg vil gerne se, om de gider spise den her, og jeg er, igen, jeg har fået opskrift på det her, så det kan være, at jeg skal prøve det selv på et tidspunkt. Jeg synes, det er så vildt, man kan lave sådan her igen. Jeg er ikke god til sådan noget, jeg er rigtig dårlig til det, men... Hjemmelavet sliksten er der, så super, super fedt. Så endnu en gang tak for alt det her. Jeg var nødt til lige at rykke min kamera rundt, fordi det var ved at løbe tør for strøm, så jeg var nødt til lige at flytte det, for det her det kunne komme i opladen. Men ja, videre til den næste kasse, og den ser sådan her ud, og det er en sort kasse, og der er en hest på. Jeg ganske prøver, så man kan gøre det, så der er sådan en lys, jeg kan underlægge på, men ja, det ser sådan her ud. Og jeg vil få den åbne den her. Meget åbent ting, og så har jeg lagt den op. Og indeni, der var der endnu en rosette, og der står faktisk Prima på. Jeg synes, den er lidt sød, fordi Prima, hun er jo ikke gammel nok til at blive tilrettet, så hun har heller ikke vundet rosetter. Så det her, det er faktisk hendes første egen rosette, og jeg synes, den er lidt cute. Og igen, det er hjemmelavet. Jeg kan slet ikke forstå, hvordan I kan gøre det her. Jeg har ikke forstand på det. Så er der også en pose med alle navnene på hestene. Og der er et rigtig, rigtig stort lille tegning af Prima. Jeg har en eller anden fornemmelse af, at der var et eller andet mere i den her boks, men der er sådan lidt røget rundt, så jeg håber, at jeg får vist alting. Det næste, det er et hjemmelavet traktor, og det synes jeg også er vildt. Og mine hunde, de render lige rundt, så det er nok dem, I kan høre. Men ja, det er et hjemmelavet traktor med karabinhage. Og igen, jeg har ikke forstand på, hvordan de laver det her. Jeg er dybt fascineret af det. Så jeg synes, det her det er super, super cool. Og igen, tusind tak. Om bag på den her, der er der primære tegning, der er der også en hilsen. Og igen, altså, så mange ting, jeg kan ikke vide, hvad jeg skal stille op. Og lad os tage den næste kasse, den ligger lige ved siden af mig. Igen, så er der brugt rigtig, rigtig lang tid på at printe billeder ud af mit navn, og så billeder endda hele vejen rundt om her. Hele vejen rundt om. Og der er, wow, så meget i den her kasse allerede. Og der er også billeder af Julie på indersiden. Og der har jeg også fået brev igen, privat brev, og der er rigtig meget i her. Der er også et billede af Kasper, hvilket jeg elsker. Det er faktisk et af mine yndlingsbilleder, med Kasper. Så er der nogle små godbidder heri. Der er endnu flere brev. Der er hestebolger, der er flere hestebolger. Der er et armbånd.
Der er noget viskelæder, og det er sjovt, fordi jeg som sagt stod faktisk og sagde, at jeg mangler viskelæder. Fordi jeg kan bedre lige at skrive med blyanten, jeg kan med kuglepen. Er det mærkeligt? Jeg ved ikke, om det er mærkeligt. Men der er igen breve, der er tegninger, der er sukkerfri godbidder, som jeg heller ikke ved, hvordan man laver. Og jeg skal prøve det på et tidspunkt. Der er flere perlebakker, der er så meget i den her. Hvor der både er heste, og der er M på. Så mange ting. Og så er der en rigtig, rigtig god joker i, som jeg vil ikke fortælle til nogen, fordi de fleste ved, det er sådan, at jeg har et crush på en fra Fede Tøjler af. Og det var der sjovt nok mange, der kørte på op i Herning. Det snakker vi ikke om, så det her, det vil jeg holde for mig selv. Fordi jeg bliver mobbet med det, men det er virkelig, virkelig morsomt. Ja, jeg har crush på en fra Fede Tøjler af, og derfor er der nogen, der synes, det var rigtig sjovt at komme med ting om ham. Jeg vil lige sige, godt klart, det var et godt job, og jeg blev bare mega rød i hovedet, men det var virkelig sjovt. Der er flere breve, der er flere tegninger. Oh my god, her er faktisk to armbånd, som er rigtig sådan bling, sølvarmbånd. Jeg elsker det. Ej, hvor er der mange ting, det er sådan helt vildt. Og der var et par øreringe, som også er hjemmelavet, og igen, som sagt, jeg elsker øreringe. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan vise dem frem. De ser sådan her ud, og de er også bare så flotte. Alt hvad der er bling, alt hvad der er sort på, jamen, helt vildt. Der er i hvert fald så mange ting i den her kasse, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre af det. Stemte hilsner. Ej, hvor er det vildt. Så mange fantastiske ting i den her kasse. Igen, jeg vil gerne vise alting frem, men jeg kan ikke nå det på den her video, så jeg prøver så godt jeg kan. Wow, hvor er der mange ting i den her. Så jeg ved slet ikke, hvad det er vildt. Jeg ved slet ikke helt, hvad jeg skal gøre mig selv, men ja, vi skynder os lige at komme videre, fordi ej, hvor er der mange ting, det kan vide. Igen, så kreativt lavet, så vildt. Så tager den her vej nedenunder først. Der er faktisk en helt myslig spand her, som det jeg fik med. Hvilket er vildt nok i sig selv, fordi jeg har flere af dem her. Jeg kender prisen på det her. Det skal jeg ikke have. Det er ikke noget, I skal give mig i hvert fald. Det er dyrt. Så og indeni var der flere ting. Okay. Der var igen brev og tegninger. Åh, det var putte. Det er vildt. Breve, tegninger, det er helt overvældende. Og hvis det er, det er i nogle af dem, der har givet mig det her, så skriv det endelig ned i kommentarerne, så skal jeg nok lave en personlig tak og hilsen til jer. Der er vingummier. Det er ikke det hæsler, men jeg er ret sikker på, at Kasper gerne vil spise dem. Der er noget foder. Og der er en af de her sliksten. Jeg har aldrig prøvet de her sliksten. Jeg har kun dem der, hvad hedder de, horslyks. Jeg har aldrig prøvet dem her, så jeg er lidt spændt på, at min heste vil spise dem. Og den lugter virkelig meget vildt. Hold det fedt. Så jeg er rigtig spændt på at prøve den her. Og nu kaster jeg med den. Det var yndigt. Det tager vi lige i slow motion. Flot. Men i hvert fald, den her vil jeg enormt gerne prøve. Folk siger det også, at deres heste godt kan lide den, så det håber jeg. I hvert fald meget, meget spændt på det her. Så alt det her fik jeg også i den her kæmpe spænd. Og igen, som jeg siger, jeg ved, hvad den her spænd koster. Det skal jeg ikke have. Det skal I ikke give mig. Så, er det så vildt det her, jeg kan slet ikke. Er vi kommet til den sidste? Jeg er kommet til den sidste kasse. Wow, har I set, hvor meget der er, altså. Der er så meget, jeg slet ikke ved, at jeg skal stille op. Jeg elsker at vise det frem, men jeg er helt flov over rent faktisk at få så mange ting, fordi jeg synes ikke rigtig, jeg fortjener noget af det. Jeg synes faktisk, at alle andre fortjener mere end mig. Wow. Den sidste kasse er også en kasse, der er brugt tid på. Igen, prøv lige at se her. Alle de her billeder, der bare er. Altså, det er jo for det første klippet til, printet ud, klister på, det tager lang tid, og wow. Okay. Allerede overvældet. Den her har jeg faktisk, er faktisk den eneste, jeg kan åbne op endnu her, fordi den vil jeg åbne op på kamera. Jeg så lige kort, dengang jeg var deroppe, hvad der var i, men jeg vil vente til, det var på kamera. For det første så er der hestegodbidder, en med æble og en med gulerødder. Den ser sådan her ud, og den her den prøvede jeg faktisk sidste år, og min heste kan virkelig godt lide. Og de lugter rigtig, rigtig godt, det er helt vildt. Ud over det... Det er en magnet! Der er en faktisk magnet, den skal på mit køleskab. Der er en magnet af Kasper og jeg, og det er et af mine absolut yndlingsbilleder, der nogensinde har taget af mig og Kasper, fordi jeg synes, det er så flot. Okay, det er sådan, at jeg får det på mit køleskab 100%. Det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Der er flere! Er det altid magneter død? Også er det Jule og Kasper? Er det her?
Er det her magnet? Er det magnet, det her? Ej, øjeblik. Der er flere af dem. Er det her magneter? Det tror jeg, det er. Det er magneter. Ej, hvor er det vildt. Der var en af primær. Og nu skal jeg lige finde noget. Og Julie og Kasper. Ej, er det magneter, det her? Det skal jeg altså have prøve efter. Det tror jeg, det er. Ej, hvor sindssygt. Ej, hvor vildt. Okay. Oh my god. Jeg har fået to kopper, men kopperne det er med billeder af mine heste på. Ej, hvor er det vildt. Ej, hvor er det vildt. Så der er billeder af mine heste på de her kopper. Jeg ved ikke, om man kan se det ordentligt. Der er osten og et af primære, og ponyen også. Ej, hvor er det vildt det her. Og ud af det, det her er en rigtig god joke, der er Marianne Bolcher i. Dem der hedder Marianne, det er ret sjovt. Jeg kan godt spise det, men det er faktisk ikke det, jeg bedst kan lide, fordi der er pærmynte i. Men det er fuldstændig lige meget, fordi det er så sjovt, at sådan, jeg har det. Et eget bolsje, der har Marianne. Jeg synes, det er rigtig sjovt, det her. Nu skal jeg lige, kan gøre det her. Jeg er nødt til lige at se de her kopper her. Jeg synes, det er helt vildt. Jeg er bare dybt fascineret af det. Jeg har aldrig haft en kop med billeder på, faktisk. Jeg ved, at der er flere af, der har det. Jeg har aldrig prøvet det. Jeg kan få det her op. Der er nu lidt længere negle på det her. Man har ingen negle, når man er hestevisen, men det er bare... Ej, hvor er det vildt, det her! Og hvad der bruger meget tid på? Hvor er det så sådan fyldt op med det her, som er det her Marianne-bolsje, som jeg synes er mega sjov. Og... prøv lige at se her! Er det ikke vildt? Oh my god! Og der er en sidste ting her i. Det her, det er noget... kan det passe, det her? Tak rundt. Lexi, kom med. Lexi. Det er fordi, der kommer nogen, og de kommer hjem. Den sidste ting, det er faktisk noget for pilger med. Ej, hvor er det crazy. Er der købt noget for pilger om? Ej, hvor er det vildt. Jamen Lexi, jeg ved godt, der kommer nogen til det. Lexi. Det er øring for pilgrim. Oh wow. Okay, det er sølv ørestikker fra pilgrim. Jeg hylder lidt ud af den endnu. Igen, alt det her, det betyder alverden for mig. Jeg kan igen ikke begynde at forklare, hvor meget alle de her ting betyder. Og det er fuldstændig lige meget, om I kommer med en ting, bare det at møde jer er helt 100% nok. Jeg håber ikke, den her video den bliver for lang. Som sagt, jeg vil gerne vise det hele i detaljer, men så tror jeg, vi vil sidde her flere timer. Så tusind tak. Jeg kan ikke forklare det nok. Jeg kan prøve, men det bliver aldrig nogensinde så godt, som jeg gerne vil have det. Og bare tak, fordi I også så med i den her video. Jeg håber til alle jer, jeg ikke mødte, at jeg møder jer en anden dag, og at jeg får muligheden for det. Jeg kan her nu faktisk meddele, at jeg kommer til Hillerød Horseshow. Det er noget, jeg aldrig har været til før. Jeg har aldrig været i Hillerød, eller det har jeg, men jeg har ikke været til Hillerød Horseshow. Så det kommer jeg i år, så jeg kommer også til Sjælland her senere på året, hvilket jeg glæder mig virkelig meget til. Så tusind tak, fordi I så med i den her video, og vi ses bare i min næste video. Hej!